Kan du nok have, vi laver sgu da bare igen? Ellers skal vi lave det. Det er ham, der kommer. Det er ham, der kommer, vi tager bare. Vi lader bare være med at tage blå bil. Sådan. Så kan han tage hjem og skifte biler og kommer igen, ikke? Jeg har sagt, at jeg engang før. Nej, du er inde i en blå bil, du. Der sad sådan to gamle hende der, og så bare kigger. Nej, så får han lige en engang kamera. Det er jo sådan en masse sjov. Er du ham der? Inden du propper den i lomme, skal du lige klikke pause. Bag kameraet, der er bare totalt kedelig. Hvad laver du? Jo. I Ølsted. I Ølsted. Det usynlige tog. Ja, mand. Sådan her. Det usynlige tog er lavet af Toby, Kasper, Sebastian. Her er vi så bag scenerne på det usynlige tog. Vi står her. Der kommer en bil. Jeg filmer næste gang, der kommer en bil. Der kommer en lastbil. Nu. Kaktakke! Skal jeg pause? Hvor langt vil du have? Det aner jeg ikke.